Film med det. Ja, Mette Christensen, så står vi så her og er ved at se på politi. Ja, hvad siger du? Ja, men de har listet op ude af færdselspolitiet. De er allerede i den første liste, de kom blæsende ud med 132 km/t. Det er jo fuldstændig vanvittigt. De er ude og banke påskelister. Der er også allerede 5 spritbilister, der er gået i fælden, så det betyder, at få en god færdselspolitid og lidt kroner til kagekassen. Det er 2 fodgængere, der er gået i fælden derude. Det er ikke sgu for langt ud. Stor BMW det er ærgerligt. For satan da. Ej, det er den flot, der går hen og siger hej til ham der. Det vil gerne have en fart ved ham der. Øj, det er en stor BMW, der var inde der. Vi har rundet her i studiet i aften, det er Tobias Kisumar, og han er faktisk klar ude ved Mette Christensen lige nu. Hvad er der gang nu? Jeg har fået fat i... Jeg står herude med Tobias Kisum. Det er Mette Christensen, hvad siger du? Det var synd, det der. Ja.